Ja, det er min dokumentar. Hvor jeg flygter fra 42 meter højt græskar. Det er meget farligt. Ja, det var. Hej. Brothers! Han spiller smart. Okay, Nick, nu er det dig, der slår mig. The Pro slåskamp. Er I klar? Hvor skal sådan en lille voksedreng have slaver? Au, ikke det. Åh, min tunge. Ja. Kom nu, der skal være mere action i det. Mere action. Op med dig, Kaster. Op med dig. Mine damer og herrer, værsgo at se Nuben. Ahol. Noobs. Okay, mine damer og herrer, Pro. Nu har vi så en smilekonkurrence. Begynder! Yeah! Fra nu af. Lad os se hans smil. Det er pragtfuldt. Det er en klassiker. Det der. Og nu slås de. Okay. Og vinder. Se dig. Man kan ikke se. Åh, for helvede. Og vinderne er toilettet! Woo! Toilettets smil er fantastisk. Det kan du ikke mene, mand. De vinder klart! Yay, toilettet!